håber, du lader op. Så kører vi. Jeg kan også se dig. Perfekt. Lad os komme langt. Vil du køre forrest eller bagert? Jeg kan godt lige starte forrest, hvis det er. Så kan du se, farve forskel det der. Der er nede i bunden af nede. Grøn. Okay, der er faktisk noget, der er nemmere end blå. Det er ligegyldigt. Vi tager det stille og roligt, ikke? Jeg skal tage orange næste gang. Må jeg give dig et råd? Det er, når du nu drejer i skarp sving, ikke? Så sørg for at have pedalen op i den side, du drejer. Så den ikke kommer ned og rammer... så den ikke... Ja, lige præcis op med den der. Fordi hvis den er nede og drejer rundt i det sving der, så rammer du mod pedalen jo. Vi tager det bare stille og roligt. Vi skal ikke ødelægge os selv. Hvor længe er den? Jeg kan ikke huske, hvor lang den er. Pænt stykke. Og nogle gange så skal man lige ned i et lave gear. Nu begynder det at regne igen. Husk at bremse, ikke? Husk at bremse. Det er dig, der bestemmer hastigheden. Vi tager bare lige ud, ikke? Man finder nok også ud af nogle gode gear, man har. Så, og der er et hop her. Bare højre, ikke? Lige ud. Jeg lægger faktisk ikke mærke til det der. Så. Ja, det er jernbanen, der går dernede. Så, her tror jeg, du kan lave nogle hop. Så skal du ned og lave gear her. Nu er det hårdt på benene. Du siger bare til, hvis du vil have et stop, ikke? Du siger til, hvis du vil have et stop. Det er da fint vejr. Det er fint vejr. Ja, det er også køligt. Ja. Ja. Bremser du på begge to, når du bremser? Nej, kun bare bremse. Okay. Bare til højre. Lige ud.
Så går du ned her. Og hop. Ja. Så er bare stille og roligt, hvis du lige vil have pusten, ikke? Jeg ved det ikke. Jeg tror, den er 2,5 eller sådan en kilometer. Ja, okay. Her skal du ned i et lavgear, Valdemar. Her bliver det sejt. Nu går det opad. Når det går nedad, så går det også opad på et tidspunkt. Jeg er bare lige den vej. Godt spottet. Jeg kiggede ikke. Men det var rigtigt nok. Den anden, den var rød. Er det hårdt for benene? Ja. Ja. Her er nogen et andet sted. Bare altså, lige ud, ikke? Hej. Så skal der fart på. Så der hop. Åh, det er en dejlig lyd. Kør bare til venstre her. Og følg ham der, ikke? Nå, vi er ikke de eneste, hvad det var. Så kan man lige få pusten lidt, ikke? Ja. Den her går lige op eller ned. Det går kun så godt. Prøv at se, hvor åbent der er her. Oj! Tak lige måde. Så er det mig. Så kommer nogle fede hop her. Det kører for dig. Bare pas på, det ikke går for stærkt, ikke? Du ruter så svingende. Lav gear. Her, der kan man lige få pusten. Der er lige sådan en pæl. Ja. Så var der ham, der crashede derinde. Ja. Det er sådan en slow motion. Ja. Prøv at se her. Jamen prøv at se, vi kan faktisk... Her der kører den videre.
Så det siger, nu her der kan man køre tilbage, og så opad, hvor vi startede. Eller man kan tage den videre ind, så er der ind i skoven, så er der den er vand, der siger til. Skal vi sætte i gang? Det kan godt. Vi skal bare samme vej tilbage. Men det er ikke noget. Så Det, man vender om derinde, så kan den vej ud igen. det tror jeg. De har stået modkørende. Jeg har aldrig prøvet at køre den vej der. Nu kommer nogen. Go, go, go. Skal vi prøve? Det der, det er... Hej. Kommer der mange? Det er en Valdemar. Det er sådan en klub. Ja, ja. Er I mange, eller hvad? Jo. God tur. I lige måde. Ja. Men vi skal samme vej tilbage, når vi skal tilbage af, jo. Jo. I lige måde. Så hvad det var. Du husker godt, hvor bremsen er, ikke også? Det er godt. Det var Skanderborg Mountainbike Klub. Det er sådan en klub, man kan være i, ligesom Gylling Gaming. Okay. Venstre, tænker jeg. Ensrettet. Her skal der sådan lidt lave gear. Du siger bare til, hvis vi skal holde en pause, ikke? Hej. Hvad? Ja, de cykler nok videre nedad, ud til prægeren derude. Der er mange. Er du med? Vi tager bare stille og roligt. Bare lige ud. Nu kommer en bagfra nu. Tak og lige måde. Der var din knold der. Den er lidt mere kringlet, den her, ikke også? Er du foran igen? Der er ikke så meget hop herude, eller herinde. Er der ikke? Nej, det kan du godt se, kan du ikke det? Jo. Hvor man går nedad. Det er sådan lidt mere teknisk bane, det herinde. Ej, det ved jeg, der er ret til den anden. Ja, men det er også bare det. Altså, der er flere hopper det. Og hoppen er det, jeg synes, der er Hvad? Jeg synes, hoppen er det, der er Ja, vi kørte lige over på en hoppebane bagefter. Det er der, hvor det der Skanderborg Mountainbike de holder til. Der har de hjemmebase. Der har de en bane med en masse hop. Jeg har aldrig været der selv før. Her kan man bare tage stille og roligt. Og husk, hvis du vil have noget vand, siger du til. Jeg plejer aldrig at drikke vand op. Jeg drikker, når jeg kan. Jeg plejer aldrig at drikke vand. Nej, Jeg plejer aldrig at drikke væske. gør du ikke? Nej, så jeg er slet ikke som tegnet til. Man skal passe på med at fylde maven for meget med vand. Det er også koldt. Eller når man drikker for meget vand, lige mens man spiller fodbold, så er det også koldt. Ja. Jeg vil hellere drikke en masse vand, når vi er færdige. Ja. Så. Nu begynder det at rase. Har du fundet nogle gode gear at køre i? Hvad? Har du fundet nogle gode gear at køre i? 4 og 5. 4 5. Den vil kunne være mig. 4 til opad, 5 og 6. Prøv at se her. Hvad er det bare? Der hvor der arbejder jeg.
Ind i tech. Ja, derovre i min arbejdsplads. Ja, der arbejder jeg. Det var et liv. Livet, ja. Så det er min arbejdsplads derovre. Ja, så kan jeg godt lige se den. Prøv at stoppe her. Her. Den kører længere ud forbi banen. Men skal vi køre tilbage af? Er det så til højre? Ja. Men den var endnu længere. Wow. Ja, okay. Vi kører bare tilbage af nu, ikke? Så. Oj! Hop! Hoppa! Nu går den nedad, hva'? Er jeg rolig nu? Oj, tager du den? Du tager den. Oj! Hvad står der her? Vejkryds, bare lige ud, ikke? Eller opad til højre. Opad til højre. Der var jeg. Jeg var ved at bevæge mig ned på forhjulet. Og så synes jeg var helt oppe på baghjulet. Er det rigtigt? Ja, sådan hvor jeg nærmest stejlede. Ja. Det var lige lidt nøjeren. Men du klarer det. Ja. Vi skal ikke have nogen styrt. Nej, men altså. Det sker. Så skal man lige ned i et lavt gear her. Ja. Det fandt du ud af. Det kan skifte rimelig hurtigt. Man kan gå op ad til der. Men det er jo sjovt, man har lavet sådan, om man vil tage hoppet eller ikke. Ja. Bare venstre her, tænker jeg. Men du... Ja, vi tager venstre. Det var lidt dybt. Hvad? Det var lidt dybt, der var jeg røg helt om til baghjulet. Ja. Den landte på baghjulet. Normalt lander man i spækken. Lige lidt baghjulet. Og nu har vi så andre styrer. Ja. Og bare højre her, ikke? Højre. Skal du hælde på banden der? Ui! Så kommer modkørende her. Ja, det var den vej, vi cyklede ned af, jo. Ja. Det bliver hårdt. Og nu skal du ned i et lavt gear. Jeg ved en 4. Har du lavere? Ja. Wow. Jeg var ikke lige klar på det. Hvad siger du? 4 var vist ikke lavt nok. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg laver hjulspind. Kør. Og så her skal vi til højre, ikke? Ja, så her var vi så hej til de andre. Lige præcis. Der er kommet solen nu. Ja, nu bliver det varmt herude. Uha. Er det okay? Ja. Du kommer til at sove godt i nat. Det er bare, man må ikke krydse sporet her, fordi det er privat, det der. Så hen, der kan du vente en rød eller en blå. Prøv at kigge på skiltet, når vi kommer herop. Hvordan er det cykel med Alman? Ja, vi tog den blå hele vejen. Hvad gør du? Yes. Nej, Det er fordi- sjovt det der.
dernede. Det er fordi, der er sådan en stensætning, man skal ned af. Det er crazy. Jeg tror snart det går opad igen. Du kan godt forberede dig her. Lige her, ja. Ned i lav. Lav. Det er det, man kalder for et U-sving. Det er skønt at cykle herude. Ja. Det er dejligt at cykle herude. Jeg tror, jeg har taget den her ender skiften på. Nå, men du kan bare tage den af så. Jeg er snart færdig. Jo. Jeg tænker, vi tager lige en tur til. Nej. Her der kan man cykle til højre, og så kan man loop dem. Det vil sige, så tager man bare banen en gang til. Har du gjort det her? Nej. Jeg kommer op nu. Bare lige ud, ikke? Ja. Så det går skidt ned. Ja. Ender man det samme sted, hvis vi tog det der? Ja. Så kommer man op her, kan du se. Nu skal vi lige passe på, at der kommer en bagfra nu her. Tæt på, eller hvad? Ja, han er tæt på. Der er lort der. Vi kan bare lige cykle ud i siden her. Han kommer nu her. Lige måde. Vi tager vand. Ja, lad os gøre det. Vil du ikke drikke først her? Jeg kan slet ikke drukke af den. Check. Det er bare nemmere lige en... Jeg kan slet ikke drukke af den. Så jeg kan bare sætte lige bagefter. Så cykler vi egentlig bare tilbage og så op på... Og på vejen deroppe. Ja, det er sæt på. Var det ikke den lys, som vi var ved? Jo, lige på den anden side af bakketoppen der. Det er der, vi startede. Ja. Så når vi er færdige, så cykler vi lige langs skoven derovre. Så deroppe bagved. Der ligger den der bane der. Vi tager 5 minutter at Jeg cykle blev den. beskidt. Vil du kan trøjen af, hvad det var? Nej, det lyver. Sikker? Jo. Vi klarer det. Ja. Ja, er du? Vi tager stille og roligt her. Det er lige med at få pulsen, ikke? Ja. Lige at få pulsen ned igen. Hvad siger du? Har vi så ned til de der hop bagefter? Ja, skal vi ikke gøre det? Stigen. Ja, den skulle man lige køre igennem der. Den der cykler til daglig, ikke? Ja. Eller som daglig, regelmæssigt. De har også bare en sindssygt god kondition. Det har jeg ikke. Nej, det har jeg heller ikke. Udholdenhed. Nu går det lidt opad, hva'? Ja. Og opad. Og opad. Bare ned i det lave. Godt. Det er ikke mange af de høje gear, du får brugt, hva'? Nej. Åh, der kommer de der igen. Nej, det var det med barnet. 6 var det maks. Hvad? 6. I 6. gear var det maks. Okay.
før. Vi kan blive nedad igen. Ja, herhen der går nedad, hvor de cykler nedad. Jeg ved ikke, vi lige skal lade med cykle lidt foran. Det så startede vi derovre. Lige derovre. Bag dig. Ja. Der. Kommer der en ark. Go. Og så går jeg deroppe af. Hvem kom først i mål? Hvem kom? Han tager indenom. Han tager udenom. Indenom. Og vi har en vinder. Fedt nok. Vælg til bøk. Hej så. Jeg tror bare, du skal fokusere på at bremse hernede af. Ja. Jo efter. Skal jeg køre først? Det må. Nej, det må gerne. Du kan se, der er en pæl der med rød derovre. Så er der en blå i midten der, og så er der grøn derovre. Jeg tænker, vi tager den Skal vi tage den blå? helt over til venstre. Så det er grøn. Ja, skal vi ikke lige... Vi kan altid tage den igen. Bare gør lige, jeg skal lige give dig den, jeg skal lige fømme det. Sådan det. Roligt, brems. Du skal se ham, der kørte bagved mig. Han kørte i sådan en på sådan en e-bike. Så er der sådan en motor, så kørte han bare bag. Prøv blå nu. Man skulle ikke engang bremse særlig meget ned af her. Nej. Måske lige stoppe her. Eller hvad? Men mega meget fart. Ja. Pas nu på her, jeg kan godt ikke skride ud. Ja, men jeg har ikke nok fart på. Hvad? Ja. Det er det der, hvis du ikke tager hoppet ordentligt, så du kommer ned på den anden side,
så du kommer op på toppen af hoppet der. Skal jeg tage et billede til din mor? Op på toppen af. Ja. Så ned i lavgear her, er du klar? Jeg kører lige op på toppen. Helt ned i lavgear.